DTM. Hvad så, det er MJ Swag Blog. Nu skal vi lave vores første video. Men først skal vi være udenfor, på grund af at det er så fint vejr. Så vi skal mødes med en derude. See you later. Vi ses snart. Bye bye. Hvad så, det er MJ Swag Blog. Vi er endelig kommet udenfor i det fantastiske vejr. Men vi ven, ham der står for Jay, står for Jakob, M står for Martin. Han har haft nogle lidt problemer. Men lad os se ham. Hey, hvordan går det, Jay? Har du det godt? Gak. Jay, svar mig lige. Hallo? Helt seriøst. Bitch flip. Bare rolig. Ingen os i den her video er bøsse. Jeg siger det allerede nu. Lad os ordne ham. Hey, du der! Så. Det er ikke godt for det her. Overhovedet godt. Vi vender lige tilbage. Jeg skulle lige ordne min ven. I'm back. Jeg fik et par lusinger. Men nu er jeg blevet normal. Og så En til. au. Haha, hvor sjovt. Min tur. Jeg hedder Martin. Står for M i MJ Swag Blog. Vi er på trampolin. Og jeg hedder så Jakob. Jeg står for J, hvis det skulle undre jer. Vi er på trampolin i det dejlige vejr. Jeg vil fortælle jer om vores blog. Men først. Hvordan har I det, Facebook? Vi har det fint. Bare brolen til. Min mor har fødselsdag. Men det skal vi snakke om nu. Vi skal tale om MJ Swag. Swag! Blog! Altså, det kommer også lige til. Hey, Martin, hvad siger Jakob? Det vil sige, jeg har lagt mærke til alle dem der har en blog. Ja, og skal vi ikke lave en blog? Jo! Det tog os lidt tid for at finde på navnet. Men ham her er klog. Ret klog. Det er faktisk kun lige i dag. Men det er lige meget. Jeg har swag! Så. Vi vil lave nogle parodier, vi vil lave fede videoer, vi vil lave sjove videoer. Og jeg vil også lige sige på forhånd. Vi er ikke bøsse. Det sagde jeg også i noget tid siden. I skulle bare høre det fra ham. Men, som I kan se, der er flere rundt omkring. Og vi er tilbage. 5 sekunder siden, vi må have fødselsdag. Men det tror mig og Jakob ikke. Vi fejrer vores blog, som alle gør. Fordi den er så swag! Og så nyd det rigtig meget. Hvis I har nogle idéer til nogle fede videoer, skriv det i vores chat, heller. Ja, skriv det i vores chat. Like den. Del den, please. Hvis den har fået nok like, vil vi nok lave en ny video med det samme. Bare en bolantænd. Og hvis I har nogle idéer til nogle gode challenges, så skriv det i kommentaren. Og så også smid et like, hvis I kunne lide det. Det er faktisk for os nu. Hvis den her video får 300 like, vil jeg gå med underbukser herude. Og så vil jeg dunke ind i fodbold. Bælle! Ej, det var lidt kedeligt. Okay. Skal vi ikke sige, at vi går over til vores... lad os kalde ham. Vi siger bare ven. Rasmus. Nej. Okay, Rasmus, du er også ven. Bare rolig. Men vi gør det så også
Ej, ved I hvad? Det tror jeg også vil blive for let. Har du nogle idéer, Martin? Nogle idéer. Nej, men det der, hvor I kommer ind i billedet. Facebook! Skriv nogle der. Vi er lidt blanke, som Jacob sagde. Jeg er ikke klog. Kun lige i dag. Okay, jeg fik lige en lys idé. Hvis den her video den får 100 likes, så går vi ned, køber nogle æg og smadrer dem i hovedet på hinanden. Så, Ved du hvad det er? så like og del. Det er... Swag! Aktivt.